Så, nu skal du lukke computeren. Ja, ja, bra. Hej, kommer du til festen? Nej, jeg skal hjem til min farmor, så det kan jeg ikke nå. Okay, det er helt i orden. Vi ses. Hej, hej. Hej. Skal du ikke til festen i aften? Nej, men det magter jeg ikke, mor. Jeg tror bare, jeg vil hellere sidde på Facebook. Nå, okay. Har du hørt, at Berit har fået en kæreste, og Lisbeth, hun er så jaloux over det. Ej, hvor ved du det fra? Facebook altså. Hvor ellers altså? Ja, selvfølgelig. Jeg ved, hvad der sker på Facebook. Jeg var på Facebook her i nat, fordi jeg ikke kunne sove. Jeg så godt, du er online. Og så tjekker jeg sådan min Facebook app der. Og jeg har kun fået 50 likes på mit billede, og jeg er bare mega sur over det, fordi altså, det er bare for lidt, altså. Jeg skal have mindst 150 eller sådan noget. Ej, du skal virkelig lige se det her. Fordi Jeg kan også lige Yes, vise så. mit billede så. Prøv lige at se.